Ja, det var vores London-tur. Hvor det er totalt 90'er briller, det der. Og de her plastikposer vil se dumme ud, mand. Jeg ved ikke, hvad det er, vi laver. Nej, det tror jeg heller ikke, vi gjorde dengang. Og det var før Tim Christensen-koncert. Køge. God gamle Køge. Se nu, lille baby, der er kommet i nat. Hvidovre. Hvad har vi her? Hospital. Ja, tak. Bare lige for at være på den sikre side, er du sød at sige til, når vi er ved Hvidovre Hospital? Ja, Hvidovre Hospital. Tak. Hej, det er mig. Min buschaufføren, hun sagde, hun ville sige til. Og så sagde hun bare, at nu skal for langt, og det er så irriterende, mand. Men jeg står og venter på en anden bus, der kan køre mig tilbage til hospitalet. Jeg skal nok skynde mig alt det, jeg kan. Nå, lille brud. Du er sådan helt hestemuleagtig. Nå. Nej, det er tarveligt. Jeg synes, du er fin. Ja. Yeah. Du skal være min lille ven. Nå, hvor han sød. Der er altså kun 5 minutter tilbage af besøgstiden. Jeg har også en gave med jo. Fuck.